Thomas Christensen, 4 mål, man of the match. Jeg tror, det er første gang, du har fået den titel, siden du kom til Skanderborg håndbold før sidste sæson. Hvad var det for en oplevelse at spille mod Skjern i dag? Jeg synes, at det var en okay oplevelse, men jeg synes, at vi skal simpelthen kende vores besøgstid noget bedre. Jeg synes, at defensivt lykkes vi rigtig fint mod 7-6. Det kræver selvfølgelig en lille indstilling, men så synes jeg, at defensiven gør det rigtig godt. Og så skal vi bare være meget skarpere i vores anden bølge, så vi kan få straffet dem, at de skal have 2 mand ud. Ikke? Og så er det jo så desværre angrebsmæssigt, synes jeg, det handler lidt, at vi skal have skabt lidt bedre flow i kuglen, så vi kan udnytte de hurtige typer, vi har på holdet. Så at det bliver man of the match, det betyder ikke så meget for mig, fordi at jeg vil hellere have 2 pinde på kontoen end i stedet for det. Det bliver det desværre ikke til i dag, men hvad var det, der skulle have været anderledes, hvis vi skulle have taget point fra Skjern i dag? Det var jo som sagt, at vi skulle have kendt vores besøgstid, fordi at i anden leg har vi mulighed for, inden jeg kommer op, og så stå lige med dem måske. Og så kunne det være en helt anden kamp, fordi så vi måske få lidt mere gnist tilbage, og presse dem lidt mere til at spille bedre, fordi at Bertram havde rigtig godt styret deres fløje, og vi fik de afslutninger, vi gerne ville have. Så jeg synes bare, at vi skulle have været bedre i vores anden bølge, og så skulle vi selvfølgelig have haft det bedre flow i anden leg i kuglen, så vi kunne udnytte de hurtige typer, vi har. Det vil være bestemt at gavne vores spil. Især det med anden bølgen, så vi kan få lidt nemme mål en gang imellem, så vi ikke skal slide så hårdt for dem. For det tager jo også på vores kræfter, at vi ender kører så meget duelspil hele tiden. Ja.